på min garder og råber. Siger du det? Ja, du bliver nødt til at hjælpe mig. Står han der? Ja, han stalker mig. Hvad er det? Nej. Hvad? Det er jo Claus. Hva? Ja, altså, kender I hinanden? Hvad satan gamle dreng, hva? Det er kom her. Ja, så skal vi sgu lave teater sammen. Skal vi ikke lave teater sammen? Det er sådan en gamle dreng, mand. Så du kommer ind. Så kommer jeg ind. Åh, fuck, mand. Gå ned og øver mig. Sådan der. Nej, du ser det samme.